Nu er der valg, og det er der faktisk også på blandt andet Fredericia Bibliotek. Her er der nemlig børnevalg. Og det valg, vi stiller op med, det er litterære hovedpersoner, som stiller op med en mærkesag hver især. Der er 10 kandidater, som børnene de kan stemme på. Og grunden til, at det her børnevalg er blevet er kommet op at stå, det kom op at stå faktisk tilbage i 2017, og det er fordi, vi synes, at det er en rigtig god måde at vise børn demokrati, og hvad det vil sige at være et demokrati, og komme hen og stemme og tage et valg. Hvad er det egentlig, der er værdi for mig i forhold til den her kandidat, jeg stemmer på? Vi kan gå hen til stemmestedet, og så kan jeg vise, hvordan det er, at børnene de stemmer. Når børnene så kommer her på biblioteket og går rundt og ser, hvad der er for nogle kandidater, de kan stemme på, kan få sådan en lille folder, hvor alle kandidaterne står og deres mærkesag. For eksempel kan det være en mærkesag, som ham her figuren Eddie, der siger ja til at bestemme selv. Og så kan de komme hen til bibliotekaren og få sådan en stemmeseddel, hvor alle kandidaterne står på. Når de så har fået stemmesedlen, så skal de gå her ind i vores stemmeboks. Og der har vi et bord og en blyant, og der kan man så stemme. Man kan trække for, hvis man gerne vil have det helt for sig selv, for det er jo personligt. Og så sætter man kryds i den, man gerne vil stemme på. Så bukker man den sammen, og så går man ud igen. Og så kan man smide den i vores stemmeboks, som står her. Og så er man stemt til børnevalget. Og børnevalget er skudt i gang. Starter i dag. Det startede her kl. 12 i dag, den 14. oktober. Og så slutter det igen den 1. november, samme dag som folkevalget for de voksne. Det slutter kl. 12. Og så den 2. november, der blev det offentliggjort, hvem er vinderen hele, altså gennem hele landet er blevet. Så det offentliggør vi der.